Det her bliver den sidste video på den her kanal. Men jeg håber, at I vil følge med over på den næste. Der er ingen tvang. Men jeg har besluttet mig for, at alt herfra fra nu af kommer til at hedde Farmand SMC. Så både Twitch og YouTube og Twitter og alt muligt andet. Hvad der måtte komme i fremtiden. Så tusind tak til de 450, der valgte at subscribe til mig, og til alle jer, der har bare kigget med. Jeg håber, I kommer med over på den nye kanal, men vi ses derovre. Nu vil jeg lige ud og jagte lidt monster. Hej!